Hej Sofie, velkommen til min crib. Det her er min garderobe. Det er mine homies, mine buddies, og her er en anden fans. Fuck nu af! Rotte! Det her det er en stærre, god og det her det er Emil, min second buddy. Fuck dig, jeg skider, mand! Det her det er min stue, mit hangout room, mit poolbord. Det er min stue, det er mit tv. This is fucking playhouse. My crib. Det er min her så der er mit dirty work. Det her det er mit toilet, som I nok kan se. Og nu skal I fandme gå ud, for jeg skal lige skide. Det her det er mit soveværelse. Det er min bitch. And that's where the magic happens. Hey Chris, tak for sidst. Det her det er min udsigt, min crib, min balkon. Jeg tror, vi har set det hele, så fucker vi ud til min right. Nu har set mit bathroom, I har set min gang, I har set mit billardbord, I har set mit tv. Det her er min cars. Min mors, mit fars og min brothers. Nu skal I se mit ride. Slim Shady! Vi har noget pimp, noget gejl og noget fucking guld. Hvad skal man så mere bruge? Et fucking behageligt sæde. Bitch! Hans V, det er mit gym. Det har man brug for, når man skal være så fucking pumpet som mig. Jeg har alt. Altså, det er kun mig, der bor der. Ingen andre. Kun mig. Bortset de for dem. De er også nogle gange. Men vi har alt. Altså, vi har bænkpres. Det tager selvfølgelig lidt mere, end der er på. Det er det faktisk mit barn, der har lavet det her. Så er det her på 2,5. Vi ser min crib.